skal vi være gode i vores restbalance. Det giver sig selv, og det har vi også fokus på. Tak. Tænkerne ned fra Pellet på bænken, som jeg sidder og absorberede alle de her indtryk, vi fik lidt højere oppefra på vores. Og mod Onuka. Godt spillet her. Onuka, Emanuelidis kommer rundt om Suzuki. Emanuelidis spiller med så stor selvtillid. Og det har trukket tempoet ud. Suzuki, som vi ikke har set på bolden endnu. Suzuki. Det går hele vejen ind til Nicolai Wallis. Han er mere fri, end han måske lige forstår der. Superligaens spiller i februar måned. Og så får han ikke rigtig træf på bolden. Chancen er god. Vi finder mellemrummet. Greve med førstegangsaflevering, og den er, som du siger sagt, den er... Ja, nu skal de passe på Vejle, for nu er de spredt ud over hele brættet. Samuel Olsen. Til Suzuki, og igen de her førstegangsafleveringer, som skaber Brøndby. På siderne at skulle forsvare for, der ved man godt, der kan Wallis ligge og operere. Kolinger får sendt den til Ohi. Så er det Suzuki! Og jeg tror lige, den kysser overlæggeren. Snært over i hvert fald afslutningen fra japanske Yuito Suzuki. Så vi prøver på det, vi også snakkede om i optakt med. Det er altså en mand, der kan sparke med begge ben. Det der, det er altså et piskesmæld med venstre. Den tager lige overlæggeren. Har så tryk på, sagt. Ja, uden aftræk. Bang. Ja. Fokus på, om vi optager. Suzuki. Sebo Lonsen. Indlæg, der går hele vejen over til Divkovic. Det synes jeg er rigtig set, sagt. Wallis, Sebo Lonsen. Suzuki får taget den fint med brystet. Suzuki op i fuld firespring. Og så er det Kolinger, der giver hjørnespark. Ja, en stor del af det, der er sket de seneste minutter, har været Suzukis fortjeneste. Ja, og det starter med de her førstegangsafleveringer, hvor der er flere Brøndby-spillere, der er involveret. Og det er sådan lige, du ved, lige det rigtige touch. Den er lidt svær for Suzuki at få trykket ordentligt fremad. Den hopper sådan lidt. Ikke? Forsøger man førstegangsberøringerne, og det er lige ved at sidde der. Det lyder så for simpelt, men det er de her førstegangsberøringer, der i hvert fald har været nogle af nøglerne, de sekvenser, hvor det har set lovende ud. Vi får den lige igen. Aggressiv, skubber meget op, så det er et eller andet med at få dem ud af positionen, så nytte det rum, de efterlader. Men vi skal spille lidt skarpere, vi skal spille lidt hurtigere. Jeg synes, det går lige lidt sløv for os, selvom vi kommer til det. Kolinger vinder bolden. Suzuki. Ja, tester lige pins, og det var lidt skødesløst faktisk af japaneren. Det giver et hjørnspark til Vejle. Men det var nøjagtigt de her sekunder. Ohi vipper den rundt om hjørnet til Suzuki. Ohi får den skrabbet med. Det er godt lavet af Ohi Omotjanfu. Endnu en ny redning af showman nummer 1 på Brøndby Stadion i første halvleg. Nathan Trott. Ja, så må vi prøve på hele repertoireet. Ja, men prøv lige at se Trott, efter han har lavet den her redning. Han ved godt, at han skal hive noget ekstraordinært op af posen, hvis Vejle skal have point med i dag. Tid. Daniel Vass, det var vi i gang med tillægstiden. Godt hættet ned, nej, og så brænder Brøndby en kæmpe, kæmpe chance. Lauritsen er første mand på bolden, og så er det Suzuki, der brænder en direktør. Men største af dem alle. Indtil videre. Godt sparket af det Lauritsen, og lige får den flækket. Gundelund, der ophæver offside'en derinde. Men den er bare ikke nem. Så skal han tage den med hovedet måske. Det kan man kan nå derind. Den er næsten umulig. Så kan føre det ikke desto mindre. Her ruller de videre. Suzuki. Og der er bare... Vi kører på de sidste sekunder. Den første halvleg er smart flippet videre af Wallis. Suzuki videre til Ohi, der lader den være til Sebo Lonsen. Ja, og Vejle vil være mest tilfreds med, at det stadigvæk er par uafgjort, ikke? Brøndby-spillerne kommer ind her. Vejle har været ude et øjeblik. Og på højre vinkbakke igen med Sean Kleiber. Det er ændringerne fra Brøndby-pausen. Suzuki, Greve. Det her
kvikke spil. Kæmpe finder Greve. Det er godt spillet Suzuki. Med fri afslutning Suzuki. Igen en afbrænder for Suzuki. Lige så god og skarp han var i Odense. Ja, så har det haltet i dag. Glimrende mulighed nok en gang. Ja, glimrende Brøndby-spil. Greve, der finder lommen på siden af Vejles. Trebakkæde hernede. Ja, det skal han gøre bedre, Suzuki. God afløbning fra Mathias Greve. Det må vi sige, det er. Får egentlig et fint shot. Suzuki. Frispark til Yuichu Suzuki og Brøndby. Begået af Raul Albentosa. Han kommer for sent. Og det betyder faktisk, at Albentosa er karantæne. Og Ulve O her også